Gjorde det, mens man var stiv. Skud ud til KT Students. Skud ud til Melissa. Skud ud til Lund. Skud ud til Emilie. Skud ud til Lauerberg. Skud ud til Monarkspil. Skud ud til Pikachosa. Skud ud til Pixardiner. Skud ud til vegetarlasagne. Skud ud til hele stykker halloumi. Skud ud til solskin. Skud ud til pollen. Skud ud til Frisby. Skud ud til Glarborg. Skud ud til Databarn. Skud ud til Grønne Sofa. Skud ud til BKI. Skud ud til Kaffe Creme. Og skud ud til Wienermelange. Skud ud til Anne. Skud ud til øl. Skud ud til Guldfuglen. Skud ud til Kampsaks. Skud ud til Nikolaj. Skud ud til Langeland. Skud ud til Rudkøbing. Skud ud til Vilde Heste. Skud ud til Pollen. Skud ud til Bier. Skud ud til Skud ud til græsplæner. Skud ud til gravhunde. Skud ud til legekæden. Skud ud til alle nok. Skud ud til mikroovnen i går til studensrummet, som alle andre bruger. Skud ud til badetøj. Skud ud til sauna. Skud ud til finder i sauna. Skud ud til sjovhatte. Skud ud til muslinger. Skud ud til sand i muslinger. Skud ud til skål. Skud ud til slikkelapper. Skud ud til friske agurker. Skud ud til dild. Skud ud til asparges. Skud ud til selleri. Skud ud til oliven. Skud ud til radiser. Skud ud til hindbærsnitter. Skud ud til labradoodles. Skud ud til norske skovkatte. Skud ud til Maxi-Zoo. Skud ud til IKEA. Skud ud til jordbær. Skud ud til blå mærker. Skud ud til fest. Skud ud til madrasser. Skud ud til solen. Skud ud til kondomer. Skud ud til rispapir. Skud ud til solbriller. Skud ud til unikke sætninger. Skud ud til Sarbo. Skud ud til transporteksamen. Skud ud til modelanalyse. Skud ud til Shapiros forelæsninger. Skud ud til Shapiros klipning. Skud ud til Chavdong. Skud ud til sommerjakker. Skud ud til regntryk. Skud ud til bøgeplade. Skud ud til fregner. Skud ud til påskefrokost. Skud ud til Christmas lunch. Skud ud til Kaspers nye lejlighed. Skud ud til Pizza and Games. Skud ud til volleyturnering. Skud ud til Ark. Skud ud til fællesbus. Skud ud til Burger King. Skud ud til Max. Skud ud til Sunset. Skud ud til Nyborg. Skud ud til Ringe. Skud ud til Svendborg. Skud ud til Tåsinge. Skud ud til Humlebier. Skud Skud ud til Vinter. Skud ud til ikke spikeball, men smashball. Skud ud til Danmarksmester i backgammon 2013. Skud ud til Atkins. Skud ud til Loungen. Skud ud til Gemialand. Skud ud til Årsfest. Skud ud til Medina. Skud ud til KT Students møder. Skud ud til Pilot Plant. Skud ud til nye venner. Skud ud til Lohals. Skud ud til KT Students. Så er vi halvvejs. Kom så gutterne, kun 10 tilbage. 10 gennemført. Kun 90 to go. Nu er vi nået en tredjedel af vejen. Nu er vi nået til mit yndlingstal nummer 26. Hvorfor 26? Det er fordi det er min alder.